Hej og velkommen til en ny video på min kanal. Hør her, der er kommet tips for det igen med 4 tips denne gang. På min sidste video var der kun 3, men denne gang er der kommet 4. Så jeg tænker bare at springe ud i det. Så vi starter med Anders Hemmingsen. Jeg har åbnet poserne. Så smager vi, og det er Danmarks nationalchips med steflæs og sourcream. Ja, den er rigtig god. Den får 3. Så prøver vi dem, der har rigtig mange YouTubere. Jeg tror, hvis du lavede sådan en kanal, så kun det. Gutterne Tips. De har lavet med tomat og paprika. Vi smager ud i det. Den er rigtig god. Den går op førstpladsen. Så tager vi salsamika. De har lavet det med kyllingesmag. Og jeg tænker lige, at jeg vil vise altså, hvordan de har lavet deres chips. Så hvis I har en kæreste eller noget, så skal I købe dem her til din kæreste i hvert fald. Men smag ved jeg ikke, hvordan den er, så I får lov til at vide, om I skal købe det eller ej. Den bliver dårlig. Det smager bare luft og ingenting. Så den får 1, så den skal jeg købe. Nu er vi kommet til sidste. Danmarks største YouTuber, Morten Mønster med Chili Mayo. Og jeg skal nok sige, hvis den er mere stærk end dig. Altså, man kan godt smage noget af det der. Men den er ikke sådan stærk, at jeg brænder munden. Men den er rigtig god med smagen og det hele. Så den går op sammen med gutterne. Men den jeg synes, I skal købe, hvis det er de her 2, skal I købe. Den der skal I bare smide ud i skraldespanden, hvis I køber den. Ellers så er I bare dårligt smagsøj. Og hvis I er bare virkelig meget til steflæs plus sour cream med onion, så er det Anders Hemmingsen. Men hvis jeg skulle vælge, hvem jeg vil stemme på, at de her 2 gutterne, eller Morten Mønster, ja, altså de var det bedste, jeg nogensinde smagt. Men jeg vil nok stemme på Morten Mønster. Og det er ikke fordi jeg ikke kan lide gutterne, men jeg synes bare, der er lidt bedre smag i Morten Mønster. Men gutterne har også gjort det godt. Og hvis I stemmer på den her, så tager vi til det ind og få fjernet jeres smagstøj, altså. Men jeg beklager meget, at jeg ikke har lavet mange videoer. Jeg har bare ikke haft... Jeg skal lige finde på... Jeg skal lige ringe til en af mine venner og få dem til at lave en video sammen med mig. Men jeg lover, der kommer snart en ny. Så husk at like og subscribe den her kanal. Og den med jeres venner. Så vi ses. Hej!